step on the scene, no sneak away to the Philippines. They still gon' put pictures of my derriere in the magazine. You want a piece of me? You want a piece of me? Jeg tager hjem til Bamse og Kylling for at undersøge de rygter, der har været i den senere tid, om at de populære værter går rundt i en konstant hashtog. Siger du noget? Jeg skal lige vande lidt, Bamse. Og jeg kan fortælle, at jeg har lugter meget kraftigt. Det lugter røg. Det kan du have ret i. For du sidder og ryger den fede, men det er jo ikke sådan, at du har ikke gang i et decideret hashmisbrug. Jo, jeg har. Ja, og så er der dig, Luna, som jo har røget så meget, at du faktisk har taget skade af det, har jeg hørt. Er det ikke rigtigt?